Hej YouTube. Nu er jeg gået i gang med min let's play. Så lad os gå i gang med det. Jeg skal lige åbne min mic. Sådan. Så virker den bedre. Nå, men starter lige med fugt noget træ. Og jeg er snydt derhjemme. Du er snydt derhjemme? Ja, det har jeg da. Det gør alle kunstnere da. Så nu får vi lige bygget det her hus. Sådan. Hallo? Ja. Og det her med crafting tables, jeg gør, det er bare for sjov skyld, fordi så synes jeg, det bliver lidt mere hyggeligt. Og det kan vi godt lide, ikke også, YouTube? Ja, vi kan godt lide, når ting er sådan lidt småhyggelige. Men så YouTube. Jeg tror lige, jeg lige tager de sidste crafting tables der. Ej, der skal der ikke være en. Sådan. Undskyld, jeg er lige kommet til at hoste lidt. Men jeg tror sgu lige, jeg slukker mit fjernsyn. Nej! Ja, sådan, jeg fik lige min lillesøster til det. Så, ja, det er min lillesøster. Hold mund. Vi skal lige have det her lag væk. Sådan. Nu skal vi sige det her. Det var slutningen på første episode. Så vi ses YouTube. Jeg må gøre noget ved det bræk der. Så